Warning. The following show features stunts performed by hardcore users to show the long use of the sæbekassebil. No supervision of any kind from professionals. Accordingly, Mørkholt Grand Prix team must insist that no one attempt to recreate or to reenact any stunt or activity performed on this video clip. Cause I want you, follow the money spam. Well, that's fine to guide you. On my side, let's go for a long ride in that car. I'll drive you to my star out in space. One night time will we all hey, yeah. We're celebration, we're about time, a generation now, yeah. Hallo? Her. Jeg giver ikke, der er sæbekassebil i brusen igen. Det kan ikke passe. Du må gøre noget ved. Og så bliver det væk. Ja, der kan I se, drenge. Hver år kan I køre lovligt til Mørkholt Grand Prix. Det duer. Bliv årets sæbekassebils racerkører til Mørkholt Grand Prix 2016. Tilmeld allerede dit hold nu og få store fordele i de afgørende runder. Et hold består af 4-6 medlemmer og en sæbekassebil. Der uddeles fordel til flotteste bil, mest usædvanlige bil og til sidst og ikke mindst mærkeligste udklædte hold. Tilmeld jer lige nu på mørkholtgrandprix@gmail.com, og det var det på mørkholtgrandprix@gmail.com.